Og vi er nu klar til præmieoverrækkelse i LA 3'en, som er sponsoreret af Ringkøbing Landbrugsbank og Harvey Market. Og Selection med Ærestik. Som nummer 1 på 72%. Som nummer 1 og vinder i klassen har vi Market Øre på første med på Selection. Hun redde 211 point, svarende til 72,751%. Hun modtager dækket sponsoreret af Ringkøbing Landbrugsbank, som 1250 kroner, også sponsoreret af Ringkøbing Landbrugsbank. Tillykke. Vi ønsker de placerede ryttere tillykke og vil gerne se første, anden og tredje plads.